What's that coming over the hill? Is it a monster? Is it a monster? What's that coming over the hill? Is it a monster? Is it a monster? What's that coming over the hill? What's that coming over the hill? What's that coming over the hill? Is it a monster? Is it a monster? Vi står faktisk perfekt her. Vi skal bare snakke lidt højt. Så er vi, Hvad så, Morten? Hvad så, Morten? Så har vi sgu sat vores udstyr op, og vi skal til at træne nu. Så vi kræfter med klar. Så er vi klar, Morten? Idræt i naturen. Idræt i naturen. Træning i naturen. Styrketræning i naturen. Det kan et eller andet. Det kan det. Jeg tror, vi starter med vores styrketræning. Lav nogle supersets. Så er vi her, Morten. Det er et kort klip. Ja. Jeg tror, landmanden bliver lidt sur. Okay. Trods alt hans mark, ikke? Hvordan er det, går? Så hvad er forskellen på aerob og anaerob træning? Når du træner, så bruger du energi fra kroppens energilager. At energien bliver omsat til arbejde, det kaldes energiomsætning. Denne omsætning kan foregå på forskellige måder, anaerob og aerob. Ved aerobt arbejde så omsættes energien ved hjælp af ilt, hvilket medfører, at kroppen den kan arbejde i lang tid. Ved anaerob træning der omsættes energien så hurtigt, at energilagerne i musklerne de bliver brugt uden ilt, altså uden brug af ilt. Så Yes, hvad er fordelen og ulemperne ved aerob træning? Aerob processer leverer energien ved submaximal arbejde og længerevarende maksimale præstationer, det vil sige præstationer, hvor det er, at det kan tage 2 minutter eller op til en time, op til flere timer. Og det er altså aerob arbejde. Yes, en af fordelene ved aerob arbejde, det er også, at der udvikles, eller der gør rigtig meget med brug af det her, altså energi i form eller glukose. Og der omdannes, eller der udvikles simpelthen 2 ATP glukosemolekyler ved anaerob træning, når der nedbrydes. Men der udvikles 30 ATP ved aerob nedbrydning. Som er kort sagt, så er en af de her fordele ved aerob træning, det er, at de udnytter energien fra glukose bedre end anaerob træning. Yes. Skal jeg tage den ene af fordelene og ulemperne ved? Ja. Yes. Hvad er fordele og ulemperne ved anaerob arbejde? De anaerobe processer de leverer hovedparten af energien ved maksimale præstationer, der varer under 2 minutter. Og det er sådan en ulempe, det er jo simpelthen fordi, at det er kort tid. Så når du laver anaerobt arbejde, så kan du ikke lave det i særlig lang tid. Yes. Fordelene ved anaerob processer, det er, at de frigiver energi meget hurtigt, og meget hurtigere end de aerobe processer. Og det sikrer bare, at man kan bevæge sig meget eksplosivt og med meget kraft i. Så det er også der, man kan peake. Præcis, og det er også det, vi laver i form af styrketræning. Det er også anaerob træning, fordi det kan vi heller ikke sidde og lave 2 timer. Vi går all in, Morten. All in din skyld. For dig. Vi skal gøre Morten stolt. Yep. Jeg tænker, fint. Det er altid.